De er så lige pæne her. Den her lille buk her i hjørnet her. Jeg tror, det er den her. Kig ryggen på den her. Nej, det er den der. Nej, det er påske ekstra 89. Så har vi en skole ekstra 89. Og så en jule ekstra 89. Så har vi 1905, så har vi en sommer, vi har en påske ekstra 90, og to af dem. Hvis den har et lille buk her, og har et buk på siden her. Det er denne hækker, den har heller ikke knækket ryggen her. Men de er meget fine alle sammen, det er fint nok. Påske ekstra 90, det må komme før sommer. Hvis dem er der to af, også må vi kigge. Yes, hvordan ser ryggen ud? Ser pæn nok ud. Yes, de er sådan set ens. Yes, det er sådan svært, og hvad for en skal man vælge der? Tror jeg vælger den i hånden her. Nej, de her. De her skal lægges til. De skal bare lægges til der. Og det her, det er nogle det er dubletter. Dem kalder bare tillægs ekstra. Anders Sand tillæg ekstra. Et eller andet. Så lægger dem op i dubletkassen. Det er tillæg ekstra. Yes, og det er så... Yes, fra 86... 89, 90, 86 til 90. Yes, det er sådan nogle tillægs ekstra, men de kan jo så ligge sammen med de der dublet ekstra. Og hvis der kommer mange af dem, jamen, så kan de få en kast for sig. Jeg bare lægger dem her op for nu der. Det her, det er sådan nogle, jeg giver væk på, så jeg kan ligge her. Anders Sand ekstra, de må så lige ligge her. Det er du, der kan simpelthen, fordi jeg skal kunne komme til kassen der. Nej, der ligger sådan nogle Anders Sand ekstra dublet. Og så lidt til. De kan så bare lægge det, de her. Så er der dublette indlæg. Jeg ved ikke, hvad jeg mener med det. Det er en dublet, som har et indlæg, der er det nok. Yes, den har en dublet og har et indlæg. Jeg ved ikke, om det er en dublet også. Det tror jeg ikke, det var. Den der er ikke dublet. Det er sådan nogle tillægs ekstra. Det er noget helt andet. Det er sådan nogle specielt gode nogle, jeg tager fra. 1980. Yes, ekstra. Det er ikke nogen dublet. Det er bare en, jeg har taget fra, fordi det er sådan en, der skal sælges. Det har det der Mickey Mouse hoved. Nej, så laver sådan en helt lej. Jeg tror ikke, jeg har den selv, den her. 1980. Men det er ikke nogen, jeg vil have i min... De skal tages fra, fordi der behøves... I de der overgangssamlinger, jeg har, de behøves ikke... Behøves ikke at have, hvis der er skoleskemaer og balloner i og alt muligt mærkeligt. Der behøves ikke at være det. Lad bare være her. Og det er dem her, jeg pakker for at give væk, og det er ekstra hæfter. Så er der to kasser for 70'erne her. Det er min egen her, de skal også gennem. Så er der også to kasser, sådan nogle gamle Skipper Skræk her. Ødelægger jeg, siden dem har jeg kigget, så de to kasser Saga, men det er ikke sådan en tegneserie. Det er med noget tekst i. De hedder Saga.
Esben Scott, de to kasser skal vi kigge på. Det er tegnet, så jeg kigger på det her nu her. Og lige tage den op her. Skal kigge på dem her. Det er tegnet her. Der er faktisk en jumbobord også her. Som ligger et helt andet sted her. Der ligger en jumbobord, men det ligger nogle andre kasser. Så det skal også lige rodes igennem her. Yes. Så er der to kasser Skipper Skræk. Dem har jeg kigget på. Det var det, jeg tænkte på. De kunne rykke herhen. De der Skipper Skræk skal jeg ikke bruge lige nu der. Jeg har kigget på de her Skipper Skræk her. Fordi der kan være plads til en masse her indhakket her. Så begynder lige at stable dem op her. Sådan her. Og så de to her fra 70'erne her. Så var der... Så er nogle defekter der. Så er der defekter. Og Anders er en ekstra. Yes, og så er der dem, jeg giver væk. Her. Men de må godt stå lige her. For nu af. Yes, så er der... Nej, så de der fra 70'erne, så den fra 69. Og så de der tillæg her. Det må lige lægge op en anden kasse for sig her, det er noget andet noget. Jeg har kigget 80 til, og de er kigget igennem. De skal lægges tæt til de her. Det vil tage noget tid, det gider vi ikke nu. De skal lægges til alle de der. Her. Men det vil jeg lige gøre, når... Jeg har en Anders Sandblad på 4 cm, og så har jeg nogle her også. Her. Så er der et Anders Sandblad på 4 cm, der jeg lige mangler, så det mangler kun lige at læse det. Smid den ud her. Lad os bare tænde noget lys, mens jeg går og laver video. Jeg skal også have et glas cola. Yes, klokken er 40. Videoen splitter om 5 minutter igen. Men det koster mig også meget plads på min harddisk, så jeg skal også lave, når jeg nu laver sådan en time her. Jeg bliver nødt til at lave noget. Jeg kan ikke bare gå og sige, åh, jeg overgår ikke at lave noget, og puha, og det der. Jeg bliver nødt til at ske noget på videoen. Jeg bliver nødt til at snakke lidt og lave noget. Selvom jeg ikke har lyst. Skål. Jeg holder colaen herude. Nå, vi holder colaen på bordet her. Så det er sådan set det, jeg mangler der. Læs den der Anders Sand. Jeg behøver så ikke lige at ligge her. Jeg kan ligge oven på de andre der. Jeg ved, hvad det er for noget. Det er det der, vi skal ordne den kasse her. Dem der kasse skal blandes op med de her. Og så mangler vi, det er de der fra 70'erne. Der er en fra 69, som jeg har lige heroppe her. Det her er min Anders Sandblad fra 80 til 88 eller andet der. Nej, der har vi 69 her. Hvad er det? Det er 69-35. Det er så de der ekstra hæfter. Jeg bliver nødt til lige at tage dem ned, fordi de skal fat i en af de der to her. Jeg skal også lige vaske hænder og lige røg på den cola der.
Jeg mener, dem fra 69 her, de er rigtig grimme. Lad os lige tage en tår mere. Jeg vil lige... jeg har rørt ved nogle af de der flasker med saftevand. Nu får jeg så lidt klistersvækker, bare en lille smule. Det skal vi i hvert fald ikke have på bladene. Jeg vasker også hænder hver gang jeg er færdig. Når jeg er færdig med videoen, inden jeg begynder at rode med mit videokamera, SD-kort og sådan noget, så vasker jeg altid lige her. Sådan der. Nej, lad os bare lade lyset være tændt. Det kan vi godt lide på videoen. Yes, der er 26 grader her. Puh. Nej, der er kun den her. 1969. Nummer 35, det er så nummer 39. 39 op efter, så 35 selvfølgelig her. Det er kun 69 faktisk. Den er så lige lidt presset. Vi kan tage nogle af dem herfra. Yes, der er så 30. 34, 35 har jeg der. 35 selvfølgelig ikke... Resten så 38, 38, 37, 36 kan du lægge her. Og 35 kan du lægge også, det er så 29. Ja, så 29, 30, 31, 32, 33, 34. Lægger vi her. Ej, det skal da ikke stå for mast. Der bruger jo to kassetter, så kan 35 også ligge på stykker mere. Lad os lige se, hvad der... Men det er faktisk... den er meget pænere, den jeg har her. Denne her, det er så bare en dublet. Nej, det er så 35 der. Nu bruger vi nemlig sådan, at man bliver puttet på stykker mere ned til... til nummer 30. Jeg stipper så bare nummer 30 her. 30 til det der. To kassetter der til 69. Og det er så bare en dublet her på 69. Men det kan selvfølgelig også bare klister og mokotape t-shirt. Det kan man der. Yes, Andersen 1969 dublet. Jeg havde en masse dubletter for 1950'erne. Det dem gav jeg desværre væk. Der var fuldtagende genbrug her. Så der har været måske for 1000 kroner, Anders Sandblad. Det var ikke så godt. Det er fordi, jeg købte en masse for 50'erne. Jeg har mange flere. Yes. Næsten 40, vi kan nå at stoppe videoen. Det kan vi da. Det er 3 dele nu. Lad os tage en pause.